Jeg hedder Lars Aar, jeg kommer fra Transportens Innovationsnetværk og har lige været med i en paneldebat, hvor fokus det har været på batterier. Batterier, det ser vi efterhånden i alting. Så vi har samlet en flok hovedaktører inden for det område. Vi havde Dansk Energi med. Vi havde Energinet.dk, som også står for det hele store elnet og gasnet i Danmark. Og så har vi en repræsentant for Robocluster med. Vi fik en god diskussion omkring både de muligheder og barrierer, der findes i forhold til batterier. Batterier udvikler sig utrolig hurtigt. Vi kan se, at der er markante prisfald, helt op til 15% om året på batterier. Og samtidig så ser vi faktisk, at deres kapacitet stiger med 10% om året. Det giver store muligheder for dansk erhvervsliv, ikke mindst de små og mellemstore virksomheder, og dem skal vi hjælpe til at få det bedste ud af det. Samtidig så fik vi lige vores batterier ladet op på behørig vis.